Hej, det er Nusse fra Folkets Have her. Jeg vil lige lave en helt kort video omkring, hvordan I nedkroger bærbuske. Og I skal bruge en potte med noget jord i. Det kan lige så godt være den jord, som jeres bærbuske allerede står i. Og så en mursten eller en sten, et eller andet I nu har ved siden af, et eller andet, der kan holde det nede. Det kan også være sådan en eller anden teltpæl eller et eller andet. Så det vigtige er sådan set bare, at man bøjer grenen ned, så der stadigvæk er jordkontakt til bærbusken, og så sætter man stenen ovenpå. Og så til efteråret, der vil denne her buske have lavet rødder. Jeg viser jer det lige, hvordan det ser ud, og så kan den stå her. Så I kan vælge en gren, som allerede skal beskæres, eller et eller andet. Når I så kommer til efteråret, så kan det se sådan her ud, ligesom det gør ved denne her. Så denne her nedkrogede jeg tidligere, så har bærbusken simpelthen lavet en rod her. Og så kan jeg klippe den af her, bare sådan så rødderne er nede i jorden, og så sætte den i potten igen, og så har jeg en helt ny bærbusk. En lidt mere doven måde, eller en lidt nemmere måde, hvis man har plads nok, så behøver man ikke bruge potten, så kan man jo bare sætte den ned i jorden, og så vil den gøre det helt af sig selv. Undskyld, jeg har lige ællinger med på arbejde her. Så det sker simpelthen helt altså automatisk i vores i haven af sig selv. Det her det er så en stikkelsbærbusk, som man kan gøre det ved. Og man kan også gøre det ved reps og solbær. Og det er en måde, i stedet for at stiklingeformere, altså at klippe en gren af, så er det en lidt mere sikker måde, fordi så er du sikker på, at rødderne bliver dannet, imens der stadigvæk kommer vand fra planten. Held og lykke med det!